hedder Nora. Jeg hedder Nora Hansen, og jeg har tilbudt masser af behandling her, og blandt andet hypnose, NLP og Clarin, som er Thorsten tilbud her. Ja, jeg er også masteruddannet hypnoterapeut, og jeg er uddannet clairvoyant, så hvis du har lyst til at gå tilbage og få ryddet op i din fortid, så kan jeg hjælpe dig med det. Hvis du har lyst til at høre noget om din fremtid, så kan jeg også hjælpe dig med det via clairvoyance. Har du ånder eller spøgelser i dit hus, så kan jeg komme og fjerne dem for dig. Og vi tilbyder begge to alt inden for hypnose, det vil sige, at vi kan gå tilbage i et tidligere liv. Vi kan få ryddet op i alle mentale problemstillinger. Vi kan arbejde med angst, fobi og traumer. Alt hvad der ligger inden for det mentale, kan ændres i hypnose. Og skulle det være, at du ikke har mulighed for at komme enten i salonen her hos Nora eller hjemme hos mig, jeg har klinik uden for Haslev, så er du velkommen til at kontakte os, så kører jeg i hvert fald også ud og laver behandlinger hjemme hos dig. Så hvis du føler dig mest tryg ved at være derhjemme, så kommer jeg gerne ud til dig. Så jeg synes, du skal kontakte os for at få et tilbud, eller hvis du gerne. Så hvis du har lyst til at høre mere, så kontakt enten Nora eller mig. Vi kan lave behandlinger enten her i salonen eller også i min klinik, som ligger uden for Haslev. Og meget velkommen til at kontakte en af os for at høre mere. Skulle det være, har vi også mulighed for at køre hjem til dig. Hvis ikke du selv har mulighed for at komme ud, så kan vi køre hjem til dig, og du kan få behandlingen hjemme hos dig selv i trygge rammer. Og så kan I kontakte os for at se den her foredrag, spirituelle foredrag, som Thorsten har tilbudt her og i din klinik i Haslev. Så kig alle vores link, som er står på det her video, og velkommen til alle mine videoer på YouTube. Ja, der er 100 videoer, som jeg har tilbudt behandling her. Så tak skal du have, og tak for Thorsten. Tak. Jeg hedder Thorsten, og jeg har haft et normalt job indtil for ganske nylig. Og med et normalt job vil det sige, at jeg har arbejdet med salg og kundeservice i over 30 år. De sidste 7 år har jeg arbejdet i den finansielle sektor, hvilket slet ikke var mig, men det var der, der var jobs. Og i over 20 år har jeg arbejdet med musik. Jeg har arbejdet på pladeselskaber og forretninger og solgt musik i over 20 år. Som var min store passion, og der var jeg jo så privilegeret, at jeg fik lov til at arbejde med min hobby. Det er ikke så mange, der får lov til det, men det gjorde jeg altså. Og det er meget, meget taknemmelig for. Og på et tidspunkt, jeg har altid haft interessen for det her spirituelle, og på et eller andet tidspunkt tænkte jeg, nu må der altså ske et eller andet, og der følte jeg ligesom, nu er jeg klar til at gå i gang, og jeg anede ikke, hvor jeg skulle starte hen. Så vi havde en massør ude i firmaet, som sagde, jamen prøv noget række healing, fordi det kan man sgu altid. Det kan man, så kan man altid komme ind. Og vi gik så på en af de der messer, der var, og gik over til den første, som havde sådan en kursus og bombarderede ham med spørgsmål fuldstændig. Altså alt skulle bare undersøges, og jeg troede ikke på en snus af det der. Alt skulle bare simpelthen, jeg skulle bare vide alt. Og han besvarede sgu de der spørgsmål meget fornuftigt, og tænkte, okay, jamen så prøv det. Så vi tog et rækkeindingskursus, og når man sådan tænker over det, så det passede fint med, at vi var lige to, og vi kom så med på den der workshop sådan over en weekend. Og det, der var rigtig fantastisk ved det, var, folk, som var med, de kunne faktisk godt forholde sig til de ting, jeg sagde, at det var rigtigt, selvom jeg ikke anede, hvad de var. Så jeg mindede om de her dårlige ting hver evig eneste dag, fordi så er der ingen af os, der kan fungere. Så selvet bruger meget energi på at dæmpe alle de her ubehagelige ting, vi har oplevet i vores barndom og i vores fortid. Og det trækker noget energi, det går fra vores almindelige energi i hverdagen. Så det, der sker i hvert fald hos dem, der kommer her, hvis der bliver åbnet op for noget, folk ikke er klar på, så bliver det parkeret, hvor jeg beder sindet om at lægge det til side på en måde, så ikke det trækker energi, men så det er klar til, når personen er klar til at kigge på det. Og det vil sige, at den energi, som det før har brugt til at undertrykke den her ting, den bliver nu frigivet til personen i stedet. Og man, det kan man sagtens gøre, man kan sagtens bede sindet om det. Og nogle gange siger sindet også, jeg spørger altid, om det er okay for personen at arbejde med det. Og nogle gange siger sindet nej, det er det sgu ikke. Jamen så kan jeg jo arbejde nok så længe med det, hvis sindet ikke er indstillet på at lave en forandring eller hjælpe med en forandring. Jamen så sker der jo ingenting. Så derfor tjekker jeg altid med sindet først, om det er okay at arbejde med det. Og der kan også være nogle gange, hvor problemstillingen er for stor, hvor man bliver nødt til at dele op i nogle mindre bidder. Og så spørger man så ind til, okay, hvilken del skal vi så arbejde med i dag? Og så får man at vide, det er det, og det er det, fint, så det er det, man fokuserer. Så sindet bestemmer hele vejen igennem, hvad der skal ske.
for personen sætter selv sine grænser for, hvor langt de er. Jeg har... Hvis man har et problem, så kan det faktisk godt måle ud i, at det er mange problemer, man har, som bare blokerer på en måde. Så tingene kan hænge sammen, de kan blive ind i hinanden, så hvis du får løst et problem, kan det godt være, at de andre også bliver løst. Ja. Så det er ikke sådan, så at der er 10 problemer, så skal du have 10 sessioner. Okay. Nogle gange kan tingene godt hænge sammen, så når du løser det ene, så bliver de andre, så smuldrer de på en eller anden måde og bliver opløst. Så det kan sagtens være tilfældet. Ja. Så det, der synes jeg er interessant, det er jo at finde ud af, hvad er årsagen til det her. Og det er jeg begyndt at fokusere mere på i den senere tid, end jeg har gjort før. For jeg synes, for noget af, at det er ekstremt vigtigt at finde ud af, hvorfor. Fordi ellers så vil problemet blive ved med at være, hvis man ikke finder årsagen til. Så der findes nogle forskellige teknikker, man kan bruge både til at rydde op i ens barndom, og til at kigge på og gå tilbage og finde ud af, hvornår de her ting opleves, og hvornår de starter. Så der findes i princippet ikke nogen ting, som hypnose ikke kan gøre et eller andet ved. Nu bliver du stille.